ser den, og jeg synes, det er et utroligt fly. Og når vi ser den her, så er alle jo også dybt fascineret over at se det her. Men du skal fortælle om Gripen, og de skal jo flyve lige om lidt. Kan du ikke bare fortælle lidt om det her? Jo, det kan jeg godt. Altså den flyver, som I ser, der taxier forbi herude i øjeblikket, det er en Gripen. Og uden at overdrive, så kan jeg godt sige, at det er et af verdens mest moderne og fleksible kampfly, der er i operativ tjeneste i dag. Piloten, der sidder derude, han er 38 år. Han hedder Stefan Karle, og han flyver fra Luleå i Nordsverige. Og det er jo faktisk lidt interessant, for oppe i de nordlige, på de nordlige breddegrader, der har man jo faktisk en stor del af året også arktiske forår. Det fly, I ser, det hedder også JAS 39 Gripen, og det er den nyeste, der er i operativ tjeneste i det svenske fly, i det svenske flyvåben. Og det her, det er ensædet, men på pladsen er der også en tosædet version, som I er meget, meget velkommen til at gå ind og se på. Selve flyet her er også i operativ tjeneste i NATO-landene Tjekkiet og Ungarn. Hold jer for øre. Her kommer Gripen. Fantastisk aerodynamik, avanceret aerodynamik, og så en kraftig motor, der giver det her fly de her manøvreegenskaber. Til Færøerne flyve luftforsvaret der, og tilbage til Skrydstrup igen, også uden at lufttanke. Så det bliver også en helt ny verden. Og kunne flyve så langt, ja, på samme tank. Nu vil jeg se den komme ind. Han går ind og flyver rigtig langsomt nu. Han hænger næsten stille i luften. Prøv lige at kigge, mine damer og herrer. Det er fantastisk. Efterhånden ved at være færdig, men jeg skal lige fortælle jer,
Men når flyet så lander, så kræver det faktisk kun en enkelt tekniker og en lille håndfuld personer for at klargøre flyet igen til en ny mission. Og den klargøring kan foretages på under 10 minutter. Og det er altså både med brændstof og med våben af én tekniker. Nu har Gripen JAS 39 understillet flyet, og den lægger an til landing. Hvis det her har vagt interesse for at vide lidt mere, så kan I jo gå ind på www.gripen.com, gripen.com, og læse mere om Gripen. Og så vil jeg bare til slut sige velkommen tilbage, Stefan, med fast grund under fødderne, og til jer, mine damer og herrer, Gripen er landet. Tak skal du have, Anker Sørensen, jeg også kalder Rør. Det var flot. Selvom man sidder derinde, kan du høre.